Det er en historie, som leger med det normale og det magiske. Altså, jeg synes virkelig, der er momenter i den her forestilling, hvor også spillet og brugen af redskaber og sådan noget skaber et billede, der er sjovt at lave musik til, simpelthen. Altså, fordi at man får lov at tænke lidt større og lidt længere ud og sådan noget, ikke også? Det jeg skal, det er, at jeg skal gøre fortællingen tydeligere. Det vil sige, at jeg kan for eksempel pege alene ved timing, pege på, hvad der er markant i en scene. Er det indgangen til scenen, hvor vi skal høre, at nu er der sket noget med vores hovedperson, eller er det noget i scenen, som skal drage vores opmærksomhed og sådan nogle ting. Og det er meget sådan det, jeg prøver at lede efter. Og ja, jeg synes i hvert fald, at Habibi er en forestilling, hvor folk godt må sidde bagefter og tænke, hvad var det? Hvad var det, der skete? Hvorfor var det, der skete det med hende, der gjorde og så videre, ikke også? Og på samme måde må musikken også gerne have den grad af åbenhed.